Det der udsigten fra Todals hytten, som også er spadlodsen i Todalselven. Det er fjorden, vi ser derude, og det er vest. Det er vores udsigt. Og hvis vi kigger lige hernede, så løber elven lige hernede med masser af godt fiskevand. Og her har vi simpelthen lodgen, som vi bor på. Det er en gammel lakselodge fra 1901 af en englænder, Lord Philip, tror jeg det her, han hedder, som byggede den her lodge. Og i dag der er det Arvid og Steiner, som driver den. Og det er her, vi bor. Og det er dem, der guider os med fiskeriet. Og det er også en spadlodge, det her. Så man kan købe masser af spadeudstyr herinde til fiskeriet, som er helt tilpasset til Todalselven. Sikke en udsigt.